synes ikke, vi klarer at være modige nok i vores spil fra starten. Vi går ikke nok med mål. Vi spiller for meget på tværs i forhold til Montenegros mål. Og så bliver det for ufarligt i vores angrebsspil. Og det, der er vældig positivt for os i dag, det er, at vi klarer at komme meget stærkt tilbage, efter vi ligger under 19-13 og kun taber med én. Klar havde vi gerne haft et point eller to, men vi vidste, at vi havde Norge og Montenegro, som er de to favoritter i gruppen i de to første kampe. Og nu har vi spillet to kampe, en sejr og et måls nederlag. Så vi ville rigtig gerne have point i dag, men sådan blev det ikke. Så vi glæder os til at spille igen på tirsdag.